Nu taler jeg så bare løs. Ja, det er selvfølgelig. Sige det, og så stiller I bare nogle spørgsmål undervejs og bagefter. Ja. Men altså, hvis vi nu tager udgangspunkt i det overordnede emne, så tror jeg for eksempel, den katolske kirke vil sige, at det netop er unaturligt at lave foretage abort. Det vil også sige noget andet derudover. Og nu kan man sådan sige helt overordnet, så har den katolske kirke en bestemt holdning til tingene. Fordi den er bygget op på en helt anden måde end den protestantiske kirke. Den har jo simpelthen en pave. Og paven udtaler sig på vegne af alle katolikker. Og så det er jo sådan et hierarkisk opbygget system, der er i den katolske kirke. Og paven, han bliver kaldt for Kristi stedfortræder på jorden. Ja. Det vil sige, altså den enkelte katolik opfatter jo pavens ord som lov. Ja. Og derfor så kan, når paven udtaler sig for eksempel om fri abort, prævention eller sådan noget, så udtaler han sig faktisk på alle katolikkers vegne. Ja. Noget tilsvarende har vi jo ikke i den protestantiske kirke, og det var faktisk noget af det, Martin Luther, som jo har grundlagt vores protestantiske kirke, gjorde op med. Det er altså forestillinger om, at der skulle være nogle personer, der havde særlig myndighed på vegne til udtalelser på vegne af Gud. Ja. Det kaldte han jo en kæmpestor løgn. Ja. Og det er noget meget, meget grundlæggende, kan man sige, i vores protestantiske kirke, at vi alle sammen er lige over for Gud. Ja. Og at kan man sige, gudsforholdet, det er noget privat. Så der er ikke nogen i folkekirken, der kan udtale sig på hele folkekirkens vegne. Nej. Det kan alle mene noget forskelligt, og det gælder jo så selvfølgelig også i forhold til fri abort. Hvis man nu vender tilbage til den katolske kirke, ikke? Så vil den selvfølgelig dels sige, at det er unaturligt, det tror jeg. Ja. Men den vil jo frem for alt sige, den er jo imod det, fordi at livet er helligt. Det er noget, der er givet af Gud. Ja. Så derfor så har mennesket ikke ret til at slå et liv ihjel. For os protestanter, der kan det jo virke så meget sort og måske på nærmest en form for livsfjendsk holdning. Ikke? Ja. Men det er rent faktisk det modsatte for en katolik. Det er jo fordi de mener, at et hvert liv skal have lov til at leve, fordi det er helligt. Så på mange måder er der jo egentlig en nu er det bare mig, der taler, ikke? Men nu, det er jo sådan set en smuk nok holdning at have, synes jeg. Ja. Må jeg lige stille et spørgsmål, Christian? Ja. Tror du, at religion har stadig har stor betydning for, hvordan folk i dag tager stilling til abort? Det er virkelig et godt spørgsmål. Det er et rigtig, rigtig godt spørgsmål, fordi jeg tror, det er en af de ting, der er ved at ændre sig nemlig. Der er for eksempel, der var jo helt vildt mange, der så pavevalg, og det var jo slået stort op i aviser og alt muligt, og selv blandt lutherske præster som mig, er der en større og større åbenhed over for den katolske kirke. Ja. Så jeg tror rent faktisk, at vi begynder at se, at det kan have en betydning. Ja. Og det er noget lidt nyt, så det er altså et super godt spørgsmål, fordi det er spot on, som man siger på nudansk. Det er simpelthen en af de ting, der sker lige for tiden, at det tror jeg, at der er også utrolig mange præster, der er meningsdannere, udtaler sig i pressen og sådan noget. Ikke? Jeg ser nede af Sørine Gråtfredsen, hvis I kender hende. Nej, det tror jeg ikke helt godt. Kan du det? Nej. Men i hvert fald, så bliver der lyttet mere på den måde. Så det tror jeg rent faktisk. Ja. Jeg ved ikke lige, jeg har flere spørgsmål her. Når I nu stiller det op over for hinanden, den katolske og protestantiske, så kan man sige, så er det jo hurtigt at bare sige, at den protestantiske kirke ikke mener noget. Nej, de har ikke nogen holdning til det. Nej, det er i hvert fald ikke en samlet holdning. Nej. Det underlige er jo, at man har, jeg ved ikke, det ved I sikkert bedre end mig, om de ikke, har Folketinget ikke vedtaget,
Altså, man vil tillade fri abort, at efter... De er jo forlænget det helt vildt. Yep, var det 12 uger eller 18 uger i gamle dage, og nu er det så... Der er i hvert fald sket noget der. Ja, det er der. Helt vildt. Det er også noget med, at du nu kan få abort uden at have underskrivelse for sine forældre. Ja, nemlig. Der er sket ret meget. Ja, altså, og det kan man sige, det er jo gået en helt anden retning, altså i Danmark. Og det tror jeg, der er rigtig mange, altså, der faktisk synes, det er forkert. Altså, det er, eller rettere, det ved jeg, det er der også lavet undersøgelser om. At politikere, de står faktisk ret alene med det der. Altså, det er et fortal af danskere, der synes, det er jord. At man bare kan gå hen uden at tale med sine forældre, altså uden at få tilladelse til det, og så i sig sen, altså også langt henne i graviditeten. Og der bliver det jo udlagt som noget, man gør af hensyn til kvinderne, at de skal have lov til at bestemme over deres krop. Ja. Så det er jo også en problemstilling, ikke? Altså, i hele abortspørgsmålet, altså, jamen hvem? Altså, kvinden bestemmer over sin krop, men hun bestemmer altså så også over det kommende barn, der ligger i hendes mave. Selvfølgelig. Altså så man kan jo i det hele taget diskutere abort, ikke? Altså, hvornår er det et drab, og hvornår er det ikke? Altså, det er jo, og det er også et rigtig godt spørgsmål. Yes. Så er vi lidt spørgsmål her. Hvad mener du, at Bibelen siger om abort? Jamen altså, jeg mener jo sådan set helt klart, at man skal gøre alt for at, altså når en kvinde er gravid, så skal man gøre alt for at hjælpe den kvinde til at føde barn. Ja, selvfølgelig. Altså, så jeg bliver jo så mere og mere, hvis jeg får større forståelse for den katolske kirkes holdning til det, fordi altså, jeg synes, det er sådan lidt en brug- og smidelig kultur, vi har. Altså, at man bare... Altså, jeg synes, der skal sindssygt vigtige grunde til, egentlig, for at gøre det. Og jeg synes, man burde hjælpe dem, der så har problemer med at gennemføre en graviditet og få et barn. Det burde man så bare bruge nogle flere penge på at hjælpe. Ja. Fordi der er ingen tvivl om, livet er helligt. Det er sådan noget, det er helt grundlæggende i Bibelen. Og det er uanset om man er katolik eller protestant. Altså, det mener, det kan man simpelthen ikke diskutere. Så der er sådan en eller anden, der er nogle grænser for, hvad vi, altså i hvert fald bibelsk forstået, hvad vi bare kan tillade os at gøre. Ja. Uden på en eller anden måde forbryde os mod livet, det liv, vi har fået givet, ikke? Men så du hælder lidt mere til den katolske side med, at du synes ikke, at det er okay at få en abort, medmindre man har en virkelig god grund til det? Altså, nej, altså jeg mener, jeg synes faktisk, de griber det lidt forkert an i Danmark. Altså, men det er jo ikke fordi, jeg er mod. Nej. Altså, jeg synes bare, man burde ikke ligefrem gøre det nemmere. Jeg synes, man burde snarere hjælpe gravide kvinder med at få deres barn, og altså hjælpe dem økonomisk og med støtte og sådan noget, i stedet for bare at sige, at man ud med det barn der. Så på den måde synes jeg egentlig, altså, det er lidt problematisk med vores helt vildt liberale forhold til fri abort. Ja.